velkommen. God mandag og god ny uge. Jeg tror, det er den 8. november, kan jeg huske det. 7. eller 8. november. Tjek på min computer, den 8. november. Det er mandag den 8. november nu. Og lidt her måske. Lidt opad her. Det er en coronavirus video, bare en kort en, fordi jeg skal til at ligge og se Netflix. Sådan en sci-fi her. Klokken er 12, lidt over 5.12. Jeg har en lang mørk vinter, jeg skal igennem. Men den der coronavirus-smit, den stiger altså meget nu. Ikke kun i Danmark, men alle mulige andre steder, også i Tyskland, har de rekordsmit. Det er fordi meget del af samfundet er jo fuldkommen åben, hvor vi har, alle de fleste mennesker har fået den der coronavirus-vaccine. Men der er vist kun 75%, lidt over 75% i Danmark har fået begge stik. Så er der stadig 600.000, der ikke har fået stik. Plus af dem, som har fået coronavirus-vaccine. Nogle af dem bliver altså også syge, selvom de har fået vaccinen. Det gør de, fordi der er ikke nogen vaccine, der er 100%. Og ældre mennesker har vist det svækket immunforsvar. Så selvom man har fået to stik coronavaccine, så er man jo ikke 100% garderer sig og garderer mod at blive syg for covid-19. Og hvis nu smitten stiger meget, så er der mere og mere virus rundt omkring, jo, så der er flere og flere, der bliver syge og indlagt. Det er også derfor, de tænkte så, regeringen har spurgt noget, der hedder Epidemikommissionen, om at de vil ændre status på covid-19, skal ændre status igen til en samfundskritisk sygdom. Sådan at regeringen kan begynde at indføre coronapas og mundbind og nedlukninger igen og sådan. Det er jo ikke noget, vi har prøvet. Samfundet har jo ikke prøvet det her før. Altså, den der coronavirus-pandemi kom i januar og februar sidste år, og så lukkede alle samfundene med Danmark jo ned i marts 2020. Og så slutninger på lynets rekordhurtigt, så blev der udviklet den der coronavirus-vaccine jo. Omkring jul, så i starten af året her, begyndte de at storvaccinere med alle de der vaccinationscenter det hele. Så faktisk løbet af i år her, hele Danmarks befolkning, 75% af Danmarks befolkning har fået to stik. Jeg tror ikke, det er sket før. Sådan en masse vaccination med sådan nogle flere hundrede vaccinationscenter og testcenter. Det tror jeg ikke, det har været før, så det er også noget historisk. Jo. Og så er hele samfundet jo blevet åbnet op igen. Restriktioner, man skal ikke have mundbind på mere i busser og S-tog. Og alle de der forsamlingsloft. Bare og værtshus har været nærmest lukket. Jeg har jo ikke været i byen, men det har altså været lukket helt over natklubber. Har været lukket nærmest halvanden år eller sådan noget. Bare natklubber har været lukket halvanden år, så der er faktisk dem, der har været 16-17 år i starten af 2020. De har jo ikke prøvet at gå i byen. Fordi de er nået at fylde 18 år under coronavirus-pandemien her. Så de skal først prøve at gå i byen nu og på diskotek og sådan noget. Dem, som har fyldt 18 år i løbet af de sidste halvanden, to år. Ja. Så men smitten stiger igen, og vi har jo ikke prøvet det her før, og man kan have et åbent samfund. Plus, vi har den coronavirus-vaccine, om det er nok til, vi kan have et åbent samfund. Det er der noget, der tyder på, det kan vi ikke. Så... Men jeg er ved at samle mig en lille... madlager sammen igen her. Jeg har ikke fået nogen coronavirus-vaccine. Det har jeg ikke fået, fordi jeg har ikke orket at tage ind til København. Fordi jeg ikke har været i København 4 år. Jeg har bare siddet og gloet her mange år. Og betalt min... Jeg har en masse gæld og sådan noget, jeg går og afdrager på. Så jeg går jo lige åbne den der. John Hopkins. Det er jo stadig... rigtig mange, der dør hver måned jo. Der er lige rundet 5 millioner døde, men det kan jo være 3 gange større.
at se, det er 7,25 milliarder vaccinedoser. Altså lige nu er der cirka 200.000, der dør hver 28. dag, men det tal kan være mange, mange gange større. Man kan også se på kurvene, antal ugelige dødsfald er sådan måske på vej op, jo. Det er ugelige sager her, de er også på vej op. Men det er fordi, der er mange mørktal i Afrika og Sydamerika. Er der mange mørktal. Der er jo rigtig mange, der dør i USA. USA dør der 46.000 28. dag. Mellem 40.000 og 50.000 dør i USA om måneden. Det er jo rigtig mange. Det er jo over en halv million om året. Jo. Så de kommer også op på en million snart. Og 10.000. Nej, det passer ikke. 40.000 dør om måneden i USA her. Det er altså også mega mange. Og 4.000 om måneden dør i England. Det er altså også, det er altså over 100 om dagen. Det er 130 om dagen. Og i Rusland er det 1.000 om dagen, der dør det her COVID-19. Mindst. Tyrkiet er, det er 200 om dagen i Tyrkiet. Mindst. Ukraine, der er altså rigtig mange, der dør der. Det er 14.000. Det er jo altså næsten 500 om dagen, jo. Ukraine, 500 om dagen. Tyskland, 75 om dagen. Underkanten er 100. Indien dør der jo mange, mange flere end de der 10-200 om dagen, men det kan også være 10 gange mere, jo. De har jo ikke registreret på samme måde, jo. Rumænien er der rigtig mange, der dør. Det er jo nærmest snart over 350 om dagen. Og Danmark har også sendt læger til Rumænien. Brasilien er der også 200-300 om dagen. Mindst er Brasilien jo nået op på over 600.000. Det kan også være mange gange større. Rigtig mange dør hver dag. Og det de også begyndte, jeg tror det her få dage siden, der døde der nærmest 8 i Danmark. Så det er jo, lad mig lige være nået en kvart milliard registreret officielt. Men det kommer jo til at stige til flere milliarder, der bliver smittet jo. Og det dødstal, det tordner jo op bare mange millioner, også til 10 millioner, og meget langt mere jo, det hele tiden jo. Det kan også være, at det er tre gange højere, det ved man jo ikke jo. Så, men det var ikke lige for, jeg skal se Netflix nu. Jeg vil lige kigge på Danmarks Radio, de har jo sådan en oversigt. Vi kan også se på Sundhedsstyrelsen, jeg har en link til det også. Sundhedsstyrelsens COVID-19 side. Se dagens tal. Jeg skal lige en dag lige bruge noget mere på det her. Dagens tal og coronatal. Men det er som om de bruger to forskellige tal. På Danmarks Radio siger de 75%, og her siger de 87%. Så det er tallene på Sundhedsstyrelsen. Og vi nærmer os stille og roligt 3.000 døde. 30, kan jeg trække de to tal. 402.000 minus 200, det er sådan 25, lidt over 25.000. Små 30.000 er registreret smitte nu. Det kan jo være 10 gange større. Yes, og der er simpelthen for mange tal. Jeg orker så at kigge på det nu. Danmarks Radio har deres oversigt her. Polens regering holder krisemøde. Hundredvis af migranter på vej mod grænsen. Ja, smitteudbrud for skoler til at sende elever hjem. Vi er ellers fuldt af en retningslinje. Det er fordi, at vi er åbent. Alle smitter hinanden, jo. Vi har den der delta-virus, der smitter meget mere smitsom.
Mette Frederiksen var som nye initiativer mod coronavirus. Yes, coronasmitten stiger rekordhøje niveau i Tyskland. Det gør den. Se, går var der 10 døde, altså. Går døde 10 mennesker. Og det tal stiger også, men der bruger de nogle andre tal her. Færdigvaccineret 75,5. Og det her. Der er over langt over 2.000 smitte nu, men også i forhold til klar, hvor flere de tester, hvor flere finder de også. Så der er endnu flere testcenter og sådan noget. Vi kan lige prøve at læse lidt det der med coronasmitte. Det er vist over 30.000. Yes, coronasmitten stiger i rekordhøjt niveau i Tyskland. Delstater strammer skruen over for ikke vaccineret Tyskland, hvor smitten aldrig været højere. Hvad står det? Det går helt forkert at være med coronasmitte i Tyskland. Det står klart, at landet her til morgen har registreret det højeste antal under hele corona. Siden mandag er antallet bekræftet bag 100.000 stedet fra 154 til 201. Det må være antal smittede. Du kan også bare se, at det tordner op her. Men det går an på, hvordan man laver graf. Man kan få en graf til at se sådan ud ved at bare lave de der intervaller mindre. Man kan få en graf til at se sådan ud eller sådan ud her. Det går an på, hvordan man laver intervallerne her. Hvis man laver intervallerne her som 100.000 eller sådan noget, så vil grafen bare se sådan ud der. Så, men det stiger i hvert fald meget. Ingen vaccine, ingen adgang, mens vi i Danmark har fået vaccine 75. Der er kun 66% i Tyskland. Sådan er det altså mange steder. Og Moskva er vist lukket helt ned. Yes. Så det ser ikke godt ud. Men jeg vil fortsætte mit liv her i min lejlighed. Så lang tid jeg nu kan, men nu har jeg ikke gået. Jeg har også alt det gæld, jeg går afdrag på. Det skal jeg gøre hele næste år også. Jeg skal betale måske 6.500. Plus nu får jeg 500 kroner mindre udbetalt i min førtidspension, fordi mit restskat og mine YouTube-penge er blevet indregnet i forskudsregistrering af min førtidspension for 2022. Så nu har det en direkte indflydelse på min pension. Det var det, jeg ikke sådan havde lyst til. Jeg vil sådan en tal hellere selv lave en afdragsordning med skat, sådan at det ikke direkte ind og skal hæve min pension, fordi så lige pludselig jeg får 1.000 kroner mindre om måneden. Og min YouTube-penge stopper 2.000 om måneden. Jamen, så står jeg med 3.000 kroner mindre om måneden jo. Så har jeg jo ikke 10.000 kroner, så kan jeg ikke betale de der 6.500. Så det er også nogle ting, jeg skal tænke på nu. Jeg har også fået en kæmpe regning på boligstøt, fordi jeg har oplyst min YouTube-penge selvfølgelig til skat. Så vil jeg få sådan en regning også hver år af for meget boligstøt. Så den skal jeg betale tilbage nu her i slutningen af november i del 1.000. Jeg får måske op til 2.500 med YouTube-penge, men det er ikke nok til den regning. Jeg skal bruge nogle af mine egne penge. Jeg har lidt over 2.000 tilbage. Jeg har lige handlet for 1.800 kroner. Jeg har handlet almindelig det saftevand her. Cola dåser med. Jeg har købt 19 kilo ris, 220 kroner ris. Købt 8 dåser. Der er 14 dåser ravioli her. De to er tomme. Det er til noget mere dåser med og sådan noget. Til dåsetun og sådan nogle flere ting, der kan holde sig. Mere ananas og sådan noget. De her ananas, de er gode som snacker. Man kan nok også putte dem i salat og sådan noget. Der skal også flere af sådan nogle her. De vil være gode her. Man kan flytte nogle af de der tomathaløj, kan man flytte hen her. De kan stå op her. De koster 9 kroner stykket. De kan deles ud i 4. Så har vi dåsemad her, og krydderi og sådan noget.
Det krydderi kunne også blive lægget herop. Og har vi baked beans, ananas. Yes. Jeg ved det ikke, det må jeg rode med en anden dag. Der kan der stå en 8 af de her kan stå her. 8 af dem kan stå der. Så kan der stå krydderier her. Det kunne vi gøre på. Vi skal have nogle flere af de her time. Det koster ikke så meget. Vi skal have nogle mere timian og basilikum og sådan noget. Lige 2-3 stykker. 2 mere. Og så 4 mere af de her. Og noget mere. Yes, finder vi lige ud af. Og mit lager af toiletpapir er brugt. Jeg begynder at købe køkkenrulle. Jeg har stadig mine pastaskruer, men de udløber i marts måned. Så dem skal jeg købe et nyt lager af pastaskruer. Det gør jeg først til marts. Skal vi lige have 20 kilo pasta eller sådan noget, og spaghetti og sådan noget. Så det skal jeg også lige bruge 500 kroner på. Og jeg har jo min gamle mountainbike med en gammel cykeltrailer. Så den kan jeg jo spænde på i dag og hente toiletpapir. Men det siger jeg, vil ikke bruge alle mine penge på det, fordi jeg har de der kæmpe regninger hver måned. 6.500 hele næste år. Plus jeg får mindre penge udbetalt også. Og hele min boligafdeling skal renoveres. Inden 2 år, alle beboere skal flyttes. Og alle lejligheder skal tømmes. Alle kælderrum skal tømmes. Jeg skal genhuses. Eller flytte til en ny lejlighed. Så jeg skal til at tænke på også at pakke ting ned. Hvor jeg skal have alle mine andre sampler, det er jeg lige gået i gang med i dag også. Så jeg mangler nogle flere, og jeg nåede aldrig at kigge mit tøj igennem. Fordi jeg er nødt til at tænke på, hvordan jeg skal have pakket andre sampler og også nogle ting der. Men jeg har 22 tomme sådan nogle papkasser her i kælderen. Jeg har nogle tomme, jeg render rundt med noget plastik i min hånd. Jeg har lige smidt skraldespanden her. Videoen den splitter om 1,5 minutter. Nej, jeg kan ikke flytte mit ting sådan her. Så jeg skal også finde ud af det. Jo, jeg har de der 22 kasser her. De kunne komme ned, men jeg mangler her mange andre ting her også. Alle de her ting skal også ned i nogle kasser på et tidspunkt. Alle køkkengrej og ting, alt det her også. Det skal jo også pakkes ned, ja. Yes, men jeg står ikke lige og skal flytte nu, ja. Så der er så mange ting, jeg kæmper med. Jeg kæmper med en dårlig økonomi over coronavirus-pandemi. Jeg har overvægt, jeg kæmper med en overvægt. Og nu skal jeg også flytte og genhuse, så det er ikke lige den bedste tid i mit liv. Og jeg står jo alene med det, og min gamle mor er snart 80. Og ikke, min mor er jo nærmest 80 år om 2 år, jo. Så der er ikke sådan rigtig nogen, der kan hjælpe mig med noget som helst. Og så bliver syg også samtidig. Jeg kunne godt få covid-19 meget alvorligt i løbet af vinteren her. Sådan at jeg får det rigtig dårligt. Jeg dårligt nok kan trække vejret. Så. Yes, men det må vi se på, men nu er jeg jo overlever. Det er 8. november nu, jeg er også fyldt 55 år. Jeg har overlevet, lad os nu se om jeg lige kommer igennem vinteren her. Hvis jeg kommer igennem vinteren frem til marts, så har jeg overlevet 2 år. Så, men der er ved at være noget nedlukning på mig. Fordi smitten stiger altså mange steder. Nu vil jeg stoppe videoen.